Ja, hej. Mit navn er Torsten Lengskov. Jeg er lærerstuderende på seminariet i Haderslev som andenårsstuderende. Og her på tredje semester i matematik med statistik, der har vi fået til opgave at lave en kort præsentation, altså en portfolio, af det, som vi nu har lavet her på det her tredje semester. Og som jeg har gjort, eller det som jeg er med til at gøre, det er, at min studiegruppe og mig, vi har i fællesskab lavet det her portfolio. Og vi har lavet den på forskellige måder, når man kan sige, at vi blev enige om i vores studiegruppe, at vi læser bogen, og så har vi delt nogle opgaver ud til hver især. Og så hvis vi har haft problemer eller et eller andet, jamen, så har vi så kunnet kontakte hinanden og snakke med hinanden omkring de problemer, som vi havde. Men sådan kort omkring det her med min portfolio, så ser det nogenlunde sådan her ud i forhold til det her med statistik, som vi har haft, hvor bogen er delt ind i 9 kapitler, som vi så har læst, og så har vi delt dem ind i forhold til hinanden. Og nogle af opgaverne ligger så ind under hver kapitel, og hvor man så kan se, at vi har lavet nogle øvelser, og ud fra de øvelser der har vi lavet opgaver. Og havde vi problemer omkring dem, så har vi så ligesom kunne snakke med hinanden omkring det, og så videre. Vi har lavet dem på forskellige måder, og her kan I så se, hvordan vi har gjort, at vi bare har lagt nogle opgaver ind under hvert kapitel, som vi så har lavet. Og det er jo så ligesom det. Altså, vi har lavet nogle forskellige ting omkring. Og det, som jeg har kigget mere på i forhold til de andre, det er jo noget i kapitel 3, hvor hvis man kigger på den første øvelse, altså først så har jeg så lavet noget i Excel, og jeg har så skrevet noget ved siden af på nogle papirer i forhold til opgaverne, og så selvfølgelig også i forhold til geometri. Så, og en af de første opgaver, som vi har lavet, eller den første opgave, som vi havde i kapitel 3 omkring nogle æg, som man ser her, så skulle man først taste nogle æg ind, og det var altså de første æg, jeg mener det var de første 10 æg, man skulle taste ind, og så skulle man selv finde resten af æggene op til 30. Og så skulle man så plotte dem ind i et diagram, og så kunne man så se, ligesom her i diagrammet, at der er nogle forholdstal, eller hvad man skal sige. Og det som der er ved det, det er, at man har nogle tal her, hvor man gør det, at ægget, det har en længde på de 19,5 og en bredde på de 14,6. Og så hvis man dividerer de her tal med hinanden, så får man forholdstal. Og forholdstallet på æggene her, de er jo 1,356 i forhold til 19,5 og så de 14,6. Og når man så taster de her ind, og man finder på nogle størrelser, så vil man se, at forholdstallene de bliver stort set de samme. Og det er ud fra en, der hedder, han hedder K med flere, som har beskrevet det her med, at uanset hvordan man forholder sig, så vil det altid være et forholdstal til hinanden. Og det som jeg har også været inde at kigge på, det er jo, at hvis jeg lægger de første 10 summer sammen her, ligesom de første 10 summer sammen, som jeg har her, så får jeg det her tal, og så dividerer jeg det så med 9, må jeg have gjort. Det er 9 tal, som jeg har lagt sammen, og så dividerer jeg med 9. Og så har jeg efterfølgende gjort det, at jeg har lagt alle tallene sammen, som er summeret, og så delt det med det antallet, der nu var. Og det giver stort set det samme billede. Hvis man kigger på mit diagram hernede, så vil man også kunne se, at de ligger forholdsvis med en stigning, altså mit forholdstal, hvor størrelsen på ægget i længden går ud af, og så har vi så også på tykkelsen eller bredden på den oppe. Så det var en af opgaverne, og det her med, at man får et indblik i, hvad det vil sige, at der er de her forholdstal i forhold til hinanden. Der var også en anden øvelse, og det var en øvelse 10, som i GeoGebra, hvor man skulle indtaste navnet Camilla,
Og man kunne se i 1996, der var der så 856, der hed Camilla. Året efter, eller i 97, der var der 653, og så videre. Og så skulle man se, om man kunne lave en måling på det, altså så man kunne se, hvorledes det ville komme til at se ud. Og så laver man en regressionsanalyse på det inde i GeoGebra, hvor man så kan se, at der er en tendenskurve her, som går den her vej nedad. Og opgaven gik egentlig ud på, at man skulle lave den her kurve, den eksponentielle kurve her, så man kunne se, hvorledes det ville se ud i 2016. Så hvis jeg nu taster tal ind her, og skriver 2016, så vil man kunne se over i Y, hvor mange der vil være af Camilla her i 2016, hvis man følger den der tendenskurve, som den er der. Så skulle vi så gå ind i hvad det Danmarks Statistik, og så finde opgaven om, hvor mange Camilla der var. Og der fandt jeg så frem til, at der var 18 Camilla, og ikke de her 39, og det var så i 2005, der var. Så det er lige kort omkring de opgaver, jeg har været igennem. Ligeledes vil man nok kunne se, at hvis man går tilbage her i min indhold, så i mit portfolio hedder det, at så på de forskellige seminarer har vi jo så også lavet noget og poppet ind, og hvor vi har haft noget fra første seminar og så videre omkring noget med nogle terninger og både 4-sidede og 8-sidede terninger. Og ligeledes også nogle opgaver i GeoGebra, hvorledes man har kunnet lave dem. Og også på det andet semester, hvor der blev taget nogle billeder i omkring de opgaver, der blev lavet op på seminaret. Det var sådan lidt omkring mit portfolio, og hvad jeg har lavet omkring det her det forgangne år. Og jamen, så vil jeg sige tak for i år, og godt nytår.